Velkommen til vores første omgang 10 minutter. Det er Sevillas nye online-format, som er født herud af coronakrisens krav om social distance. Men selvom vi skal distancere os fra hinanden i det fysiske liv, så skal vores politiske løsninger have social retfærdighed over sig. Konceptet er rimelig klart. Vi har en gæst med. Vi skal tale om tidens største udfordringer. Og så har vi 10 minutter. Mit navn det er Alexander Grant, og jeg er kommunikationschef i Sevilla. I dag har vi beskæftigelsesminister Peter Hummelgaard med os, og vi skal tale om regeringens krisehåndtering og lønkompensationsordning, som har fået international opmærksomhed, fordi man i Danmark kan kompensere op mod 90% af lønnen med en maksgrænse på de 30.000 kroner. Velkommen til, Peter. Vil du ikke sådan indledningsvis fortælle os lidt om tilgangen til regeringens krisehåndtering og sådan de politiske bevæggrunde bag den her kompensationsordning? Jo, først og fremmest tak for invitationen til at medvirke det her. Jeg ved, vi kun har 10 minutter, så jeg skal forsøge også at gøre sådan mine svar korte, men helt kort fortalt. Så var det jo, da vi der i begyndelsen af marts måned stod over for, at vi kunne kigge ind i, at Danmark delvis begyndte selv at lukke ned, at omverdenen i særdeleshed omkring os ville lukke endnu mere ned, og at begge dele jo selvfølgelig ville have betydning for både vores økonomi og arbejdspladser, mens vi håndterer den sundhedskrise. Så var det jo, at vi skulle finde ud af, hvordan løser vi den her situation bedst? Hvad er det for nogle kriseværktøjer, der giver bedst mening? Og i sådan en sammenhæng, så giver det jo ikke særlig meget mening at forsøge at forhindre afskedelser ved eksempelvis at lave ekspansiv finanspolitik med sådan klassiske metoder, altså enten ved skattelettelser eller ved offentlige investeringer, fordi hovedpointen er jo, at aktiviteten er faldende, fordi vi skal skabe social distance til hinanden. Så det vi jo så i stedet gjorde, det var, at vi tænkte, hvordan kan vi bedst muligt forsøge at fryse situationen på arbejdsmarkedet og økonomien, sådan at den aktivitetsnedgang, at der er den drastiske efterspørgselsfald, der er for både udlandet og for hjemmemarkedet, at holde både lønmodtagere og virksomheder bedst muligt flydende, mens det står på, sådan at de også er parat til at tage fat om tøjlerne igen, lige så snart at det lykkes at få smittespredningen under kontrol og sundhedskrisen afværget. Og der udtænkte vi jo en model, der dybest set er blevet til blandt andet lønkompensationsordningen, som er at simpelthen at kompensere virksomheder for at fastholde medarbejdere, de ellers enten ville have fyret eller have hjemsendt på force majeure, uden løn, at fastholde dem som deres ansatte på fuld løn, selvom at der ikke er noget arbejde til dem. Og det er det, der er blevet til lønkompensationsordningen. Og hvad er din vurdering? Altså ledigheden stiger jo også i den her tid. Er der nok virksomheder, der gør brug af den her ordning? Og er det de, jeg ved ikke, om man siger, rigtige typer medarbejdere, men altså er det også bredt set alle medarbejdere, der får gavn af lønkompensationen? Ja, det er det. Altså, men det er jo klart, at ordningen er jo var jo udtænkt til især at forhindre masseafskedelser blandt folk, man mere eller mindre kunne fyre fra den ene dag til den anden, eller for den sags skyld i overenskomsterne sende hjem på force majeure uden løn. Og det er jo også derfor, at det jo i særdeleshed har handlet om, altså mange af dem, der er mest sårbare i den situation, det er jo folk med korte uddannelser og lave lønninger. Det er også dem, vi kan se, der er overrepræsenteret blandt dem, der så rent faktisk er blevet ledige. Men nu har vi så her jo justeret i den her uge her og hævet beløbsgrænsen fra de her henholdsvis 23.000, 26.000 for timelønnet til 30.000 for begge grupper, for simpelthen at fange flere ind, eller i hvert fald tage højde for, at der kan være flere grupper med lidt højere lønninger, som også kan være udfordret. Men vores klare vurdering er, at det her det har en kæmpe, kæmpe effekt. Vi kan se, at dagens tal er, at knap 20.000 virksomheder har søgt om lønkompensation. Vi er stadig ved at få opgjort, hvor mange lønmodtagere, der så rent faktisk har bevaret deres fulde løn og deres nuværende arbejde i den her periode, hvor der ikke er arbejde til dem. Men altså, min forsigtige vurdering er,
at det ender med at være mange flere, end det vi jo faktisk har forudsat i den gang, vi lavede forslaget. Og det, selvom det er dyre, så ser jeg det som enormt positivt, fordi det betyder, at 10.000 vis af danskers arbejdspladser er blevet reddet. Ja, hvis vi lige skal holde lidt fast i nogle af de her, der ikke får gavn af lønkompensationen. Altså man kan sige, at i de fleste tider, så er det jo, eller krisetider, er det ofte de ufaglærte, dem med de laveste lønninger, der også bliver hårdest ramt af en krise. Det oplever vi også lige nu. Altså så nogen som dig og mig med kontorjob, vi kan stadigvæk foretage vores arbejde. Der er rigtig mange ude i serviceerhvervene for eksempel, der mister deres job. Og som medarbejder er man jo lidt afhængig af, at man er i en virksomhed, der vil udvide samfundssind. Fordi der er jo stadigvæk nogle penge, der skal op af lommen fra virksomheden. Og vi har jo i hvert fald set nogle typer virksomheder, der siger, okay, jamen, vi kan sågar spare de sidste 10% ved bare at fyre folk. Det er vel stadigvæk et ret alvorligt problem. Der er flere, der peger på, at der burde være en coronahåndsrækning til dagpengemodtagerne i den her tid. Altså også for en socialdemokratisk regering, at det er i høj grad op til virksomheden, om man som medarbejder ender på en lønkompensation, eller om man ryger ud i dagpengesystemet? Jamen, i forvejen ville det jo have været op til virksomheden, om man bare helt ville afskede alle sine medarbejdere. Altså, det er jo et eller andet sted også det vilkår, der er, når man er, altså, uanset hvor man er ansat, så er det jo arbejdsgiveren, uanset om det er en offentlig eller privat arbejdsgiver, som jo beslutter sig for, i hvilket omfang der er brug for ens arbejdskraft. Og det der jo er, synes jeg, det usædvanlige ved den her situation her, det er jo, at langt de fleste, eller rigtig mange virksomheder, som har søgt ind i den her ordning, vil uden den her ordning have stået i en situation, hvor de har sagt, jamen, vi vælger afskedet alene af den årsag, at der ikke er noget for jer at bestille. Altså, der er ikke de samme ordre på det, vi producerer fra USA, fordi at USA's økonomi er meget, meget, meget stærkt udfordret af corona lige nu. Eller at hvis man arbejder på et hotel, at sige, men der er ikke nogen grund til, at du arbejder her, derfor fyrer vi dig, fordi at der kommer ikke nogen gæster, hverken lige nu, eller for den sags skyld, så vidt vi kan vurdere om 2 uger, eller om en måned for den sags skyld. Og hvor lønkompensationsordningen har så gjort det muligt for både produktionsvirksomheden og for hotellet at fastholde sine medarbejdere som ansat i en længere periode, men jo som så også gør, og det er jo det der 10%, man så selv er med til at betale for medarbejderen, gør, og så skal man jo ikke forstå mig ret, bruge kræfter og penge på at træne, oplære, uddanne nye medarbejdere, når krisen er, eller når sundhedskrisen er drevet over, og man skal til at ud og hyre igen. Så det, på den måde er det jo også. Men det er jo klart, der vil jo være nogle virksomheder, som siger, at det betyder ikke noget for os, eller det er vigtigere for os at skære ned til et absolut minimum nu for overhovedet at kunne overleve. Personligt er jeg ked af det, at det sker, og man ikke benytter sig af de muligheder. Men jeg tror, det er jo også ude på den enkelte arbejdsplads, man bedst kan vurdere det. Jeg tror, der hvor jeg for alvor bliver bred og harm over, det er jo, når man kan se, at virksomheder, der ellers har været, har kørt overordentligt godt igennem mange år, har trukket store udbytter ud til sine ejere eller lignende, ikke have den fleksibilitet i sig til at indgå nogle aftaler med sine medarbejdere. Det synes jeg er ærgerligt, men jeg synes ordningerne, på trods af at der også er kommet mange ledige, opfylder den ambition, vi havde med dem, og faktisk meget mere til. Altså jeg skal være ærlig at sige, at det er, tror jeg, uden at overdrive, det mest betydningsfulde stykke politik, jeg har været med til at lave i al den tid, jeg har beskæftiget mig med politik. Ja. Det har været det. Hvis vi nu, tiden går super stærkt, 10 minutter er rimelig kort tid, når først man får snakket, så var, hvis vi bare lige skal kigge lidt længere frem, på et tidspunkt, så bliver vi lukket ud igen, forhåbentlig efter påske, men selvfølgelig over en længere periode åbner vi Danmark op. Den økonomiske krise ser ud til at bide sig fast i længere tid. Hvad er ligesom, hvordan får vi gang i det privatforbrug, der skal i gang efter krisen? Der er flere, der peger på øgede offentlige investeringer, med udfordringerne ved det er selvfølgelig, at det tager lang tid, inden det slår igennem. Du har selv været en kritiker under den sidste krise af, at den offentlige sektor holdt alt for meget for. Altså man skar alt for meget ned i den offentlige sektor for at finansiere krisepakker. Det var så dengang til bankerne. Hvad er nogle af de tanker, du som beskæftigelsesminister gør dig i forhold til sådan den længerevarende krisegenopretning?
Altså, jeg tror, hvis jeg bare skal svare helt kort på det, altså, det er jo klart, der kommer jo, og jeg tror, vi er bedre til at vurdere, hvad er det for en opgave, vi står overfor, når det er, at sundhedskrisen er drevet over, og vi så ligesom kan gøre regnebrættet op i forhold til, hvor meget har det sat sig i dansk økonomi, og hvor meget har det sat sig i verdensøkonomien, og hvor meget er det, vil være en hurtig tilbagevenden til tingens normale tilstand, fordi den her økonomiske krise, eller den økonomiske situation, vi står i lige nu, er jo sket ikke så meget, fordi at der er gået rod i systemet på den måde. Altså, der er masser af ting, der er forkert i systemet, som det var, nogle uligheder osv., men der er jo ikke, det er jo ikke systemet, der er gået rod i, som så har ført til krisen. Men det skyldes til gengæld en pludselig og brat meget kraftigt fald i aktivitet og efterspørgsel. Så derfor bliver det også spændende, hvor hurtigt går tingene tilbage til normalen, eller hvis det bliver det kedelige scenarie, hvor meget når det at bide sig fast i en lang serie af forbundne begivenheder med konkurser og faldende privatforbrug, fordi flere bliver arbejdsløse, som så sætter sig i endnu flere konkurser, som så sætter sig på alle mulige måder. Og det tror jeg er nemmere, når vi er på den anden side af sundhedskrisen. Men uanset hvad, så tror jeg, at denne her regerings vigtigste opgave, når det handler om at få genoprettet økonomien igen, det er, at det sker på en væsentlig mere socialt retfærdig måde, end det, vi så rundt omkring i verden ske oven på finanskrisen. Det tror jeg er den mest præcise måde, jeg kan sige det på. Godt. Nu er tiden gået. Tak for din tid, og tak for det lille løfte, du kom med til sidst. Hvis vores koncept her overlever coronakrisen, så må vi invitere dig med, når vi er på den anden side og diskuterer sådan den længerevarende krisegenopretning. Tak skal du have. Selv tak.